Velkommen til Basisprofilen. I denne session vil vi vise dig, hvordan du udskriver en basisprofil. Start med at klikke på knappen Udskriv. Vælg hvilken udskriftstype du ønsker at arbejde med. Vælg hvilken profil du ønsker at udskrive. Tryk på Udskriv. Vælg herefter, hvordan din udskrift skal se ud. Du har mulighed for at lave udvidet indstilling. Her kan du vælge en side med tilvalgsnøgleord, en side med fravalgsnøgleord, og eventuelt om du vil have score i dine hjørner. Når du er klar til at udskrive, kan du enten klikke på knappen Udskriv, eller klikke på Vis udskrift. Her har du mulighed for at bladre dine sider igennem. Når du er tilfreds med din udskrift, kan du enten klikke på Udskriv og eller gemme filen som PDF.